video er gået hen og blevet en signifikant del af din SEO-optimering, om du vil det eller ej. Så kan det være, at du sidder og tænker, jamen jeg har ikke video på min side, og jeg ranker faktisk rigtig fint, så det der med video, det er faktisk lige meget. Ja. SEO-optimering med video. Det er måske en lidt underlig titel til en video her på YouTube, men ikke desto mindre, så er det jo faktisk der, vi er ved at være kommet til. Google er ikke længere interesseret i bare at vise nogle blogs, nogle produktsider, nogle landing pages frem. De vil have en mulighed for at underholde folk, og det er fordi folk, de vil underholdes. Længere er den jo ikke. Så det vi står overfor nu her, det er et paradigmeskift. Det er simpelthen et skift i, hvordan vi skal vælge at bygge vores sider op, når det kommer til vores webshop. Video er gået hen og blevet en signifikant del af din SEO-optimering, om du vil det eller ej. Så kan det være, at du sidder og tænker, jamen jeg har ikke video på min side, og jeg ranker faktisk rigtig fint, så det der med video, det er faktisk lige meget. Ja, det er det måske lige nu, men hvis vi kigger lidt ind i, hvad der er ved at ske på Google, jeg skal nok komme med et rigtig godt eksempel lige om lidt, så er video ved at gå hen og blive en dominerende del af billedet, når vi kigger på de søgeresultater, der faktisk dukker op efterhånden, som folk får lavet videoer, der matcher de forskellige søgetermer derude. Der er et kæmpe marked derude nu for masser af forskellige søgetermer, hvor Google stadigvæk ikke har fået lagt, kan vi sige, deres videoer ind nu, som ligger på YouTube, eller de simpelthen ikke blevet produceret. Så du har altså en mulighed for at gribe ind i et hul i markedet lige nu, hvis du er en lille smule hurtigere end alle de andre. Godt. Video. SEO-optimering med video. Er det videoen, der skal SEO-optimeres, eller er det dit website, der skal SEO-optimeres? Ja, det her med at lave SEO-optimering af en video, det vender jeg ganske kort tilbage til lige om lidt. Lige de indledende øvelser til det, det er nemlig ikke særligt svært. Det, det selvfølgelig handler om her, det er, at du skal bruge YouTube, når vi snakker videooptimering i forhold til dit website, hvis du gerne vil fanges i Googles eget søgeresultat, i SEO-resultaterne på Google. Det er jo det, vi gerne vil. Vi vil gerne fanges i den her SEP, i det her søgeresultatsider. Det er jo der, vi gerne vil ligge med alt, hvad vi har lavet af vores webshops, og forskellige landing pages og produktsider, hvad vi ellers kan komme i tanke om, der ligger derude. Og så gør det jo faktisk ikke noget, hvis man lige bliver fundet på en produktvideo, hvor man har en mulighed for lige at komme med, hvorfor man skal købe det her produkt. Sandsynligheden for, at de så vælger at købe ved dig, er væsentligt større end ellers. Lad os lige kigge ind i, hvad det er, der sker, når det er, man begynder at lave videoer, som faktisk bliver fundet på Google. Lad os prøve at tage et par, måske lidt aparte eksempler, men de er der, og de fungerer rigtig godt. Lad os prøve at kigge på det. Nu ved jeg godt, at det her ikke er en incognito browser, jeg har søgt i, men du kan jo prøve at søge efter det samme, og se om du finder frem til det samme søgeresultat på din computer. Jeg har her lavet en video, der hedder, hvad sker der med insekterne, uden at komme ud omkring alt, hvad det går ud på, så det er bare en video, eller ikke bare. Det er en video, jeg har lavet, fordi jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at vores insekter i haverne vil forsvinde, og et par tips og tricks til, hvordan vi faktisk kan sørge for, at insekterne de bliver vores have. Det er den her video, den går på. Men lad os prøve at kigge på søgeresultatet. Det, der er interessant her, det er jo, at videoen dukker op som den eneste video i søgeresultatet i Google herinde. Og det er altså super fedt, for den begynder faktisk for relativt mange views, den her. Nederne her er der de 10 vigtigste øjeblikke, og de ligger hernede under. Det er en del af søgeresultatet, eller søgeoptimeringen, og bliver for også en del af søgeresultatet. Jeg skal selvfølgelig nok vise dig om lidt, hvordan du får de her ting lavet, når du går i gang med det her. Men hvorfor skal du lave den her YouTube-kanal? Lad os prøve at kigge videre ind i det. Vi kunne prøve at kigge på velkomstflow. Hvis jeg går ind her og søger på velkomstflow, jamen, for det første så sker der det, at min blog den ligger som det næstbedste søgeresultat på Google. Videoen er der ganske vist ikke her, men bloggen den er her, og bloggen indeholder naturligvis en video, der ligger herude. Lad os lige prøve at ryge tilbage til søgeresultatet en gang. Hvis vi kigger på søgeresultatet hernede, så ligger der ikke mindre end 1, 2, 3, 4 videoer, som alle sammen er lavet af mig, og som ligger her. Det bliver en anden, altså jeg har en juice, det er helt med på. Men de ligger her, og det fungerer super godt. Lad os prøve at kigge lidt videre i alle de her mange videoer. De her forskellige sider, der hedder Clayview Price Drop. Jamen der er søgeresultaterne, hvis vi klikker på video, jamen, så ligger den øverst herinde. Der er ikke nogen ude i søgeresultatet her nu. Der er en enkelt konkurrent. Jo, der er sørger mig også den, jeg har lavet. Det var meget heldigt. Søgeresultatet er åbenbart lige blevet opdateret en gang, så den ligger her lige så fint igen. Jeg bliver præsenteret ude i søgeresultaterne ud, og nu prøvede jeg sådan. Inden jeg går i gang med at lave mine videoer, så gør jeg gerne det, at jeg lige suser ind forbi og prøver at google det, som jeg gerne vil lave mit video om. Sådan den tekst, jeg gerne vil lave, det navn, mit video, den skal i, det googler jeg gerne lige, inden jeg går i gang for at finde ud af, er der nogen, der har lavet noget om det her i forvejen. Det jeg så gjorde, det var, at jeg gik ind og sagde SEO-optimering video. Og det, der så sker, når man skriver sådan her, det er, at der dukker ud i søgeresultatet
I søgeresultatet ude på Google, der dukker der en annonce op, SEO-optimering fra Signalfilm med 5 SEO-tips til at optimere din video, det er jo fair nok. Nedenunder her, så ligger der bare en lang stribe af videoer, som alle sammen kommer fra ja, min kanal. Det kan være det, fordi jeg har søgt her. Lad os lige prøve for sjov skyld her. Lad os lige tage den her i en incognito browser en gang. Jeg kopierer lige søgeresultatet, eller søgelinjen, går herover og søger præcis det samme. Jeg accepterer alle cookies. Og her der har vi faktisk igen alle de videoer, ikke alle, men der ligger faktisk et par videoer her, som jeg har lavet, som går på det her med SEO-optimering video. Det vil sige, at hvis jeg går ind og søger efter en video omkring SEO-optimering, altså SEO-optimeringsvideo, hvordan skal jeg optimere mit website, og jeg vil godt se det på video, jamen så kommer de her frem. Det peger jo i retning af, at Google gerne vil vise de her videoresultater frem. Det kan altså rigtig godt betale sig at få gang i det her. Det der også er i det, nu har vi ligesom kigget på de her forskellige søgeresultater, det er jo fair nok. Det er jo en ting, men hvorfor skal du gøre det her? Hvorfor skal du lave en YouTube-kanal? Jamen, YouTube-kanalen skal du selvfølgelig lave, fordi du kommer til at lægge prioriteret på søgeresultaterne i Google. Google ejer YouTube, og det der er i det, det er relativt simpelt. Google lever af at underholde folk. Når du lægger din video op, så kan de lave en reklame sammen med din video. De tjener penge på at vise reklamen, så derfor er de selvfølgelig interesseret i at prioritere videocontent i søgeresultaterne på Google. Det der også er i det, og det skal vi ikke glemme, det er også, at folk vil faktisk hellere se en video end at læse en tekst. Og vi bevæger os mod video hele vejen igennem, og det skal vi slet ikke begynde at diskutere. Det er bare sådan, det er. Alt peger i retning af video. Vi har TikTok, vi har Instagram, der er gået video, vi har Facebook streaming, live streaming, Facebook video, og Facebook er virkelig ved med de her reels, og hvad det ellers finder på, virkelig begynder at bevæge sig over i videomediet. Det er simpelthen nødvendigt. Hvis det ikke gør det, så dør det. Vi har selvfølgelig YouTube, vi har stort set alt, hvad der findes derude, det er videobordet i dag. Snapchat er videobordet. Det er godt nok en hurtig besked, man laver, men det er stadigvæk en video. SMS-beskeden er på vej ud. Men der er et par grunde mere til, hvorfor du skal kaste over videoen her. Det, der er i det, det er, at Google har jo lavet nogle Google Ads. En Google Ads-type, der hedder Google Maximal Effekt. Det er faktisk en af mine yndlingskampagner. De fungerer helt uhyggeligt godt. Og for at køre den kampagne optimalt, jamen, den bliver faktisk både spredt ud på YouTube og på hele deres bannernetværk og på forskellige sider og søgeresultater. Sådan en super kampagne. Jeg skal nok smide et link hernede til en video til den type, hvordan du kommer i gang med de her ting. Men det der er i det, det er, at du kan ikke lave den her kampagne uden at have en YouTube-kanal, så du skal have YouTube-kanalen for at få den her kampagne til at køre optimalt. Det næste der er i det, det er, at vi ser ind i en fremtid nu, hvor tredjepartscookien den forsvinder. Okay, hvad kan det så betyde for dig, når du sidder og har en webshop, du gerne vil køre en effektiv kampagne ud? Det bliver svært for os at begynde at track på en hel masse ting, og det bliver sværere i fremtiden. Men vi skal lige huske på, videoerne, der bliver vist fra YouTube, dem har Google adgang til, fordi Google ejer YouTube, så det er ikke en tredjeparts cookie for Google. Så alle de videoer, der bliver set på dit site, det vil automatisk kunne blive brugt til remarketing ude i den virkelige verden. Og det er uhyggeligt simpelt at sætte op. Lad os prøve at hoppe ind i en Google-account en gang. Google AdWords-account, det er så lige min egen her. Hvis vi hopper ind i den, og vi trykker på værktøjer, vi trykker på det, der hedder målgruppeadministratoren herinde, der kan vi bygge vores målgruppe op. Dine datakilder herinde, der kan vi så vælge at koble en YouTube-kanal til. Det kan vi gøre hernede. Og der er altså to kanaler, der er koblet til. Grunden til, at der er to kanaler, det er, at jeg har den her kanal, som du sidder og kigger på lige nu. Det er YouTube, det er YouTube-kanalen The Morning Show med Jacob Lesbjerg. Og så findes der en, der hedder The Morning Show, som er en brandkanal, som jeg kun bruger til mine kampagner. For jeg vil ikke blande de to sammen, fordi det har noget at gøre med min sådan lidt datanørdighed. Jeg vil gerne have, at mine kampagner kører på en anden kanal, men jeg kan bruge begge kanaler herinde, så jeg taber ikke noget data. Det er super, super smart lavet. Så det der i det her, det er, at så kan jeg faktisk sige, okay, hvad kan jeg så bruge de her kanaler til? I kan se, der er to kanaler her. Den ene kanal, den har 1620 abonnenter, og den anden, den har 0 abonnenter og 17 videoer. Den anden bliver sådan set kun brugt til at vise reklamer, så jeg bruger den ikke så frygtelig meget i mit remarketing. Men det jeg så kan gøre herinde, det er, at jeg kan gå ind og kigge på mine målgrupper. Hvad er det for nogle målgrupper, jeg har gang i her? Jeg har set video på The Morning Show de sidste 30 dage, 90 dage, 20 dage, laver jeg sådan en lille forsøg med i øjeblikket. YouTube, der har set alle videoer de sidste 30 dage, det samme som den øverste. Det, der jo er det interessante i alle de her tal, det er jo, at så kan jeg gå ud og lave en remarketing i forhold til dem, der har besøgt mit site.
Jeg får endnu en kanal, jeg kan fange folk på. Det, der også ligger i YouTubes egen algoritme og YouTubes egen måde at arbejde på, det er, hvis jeg rammer dit site, jeg ser en video, så er sandsynligt, og jeg ser den færdig på dit site, så er sandsynligheden for, at jeg får en foreslået video fra dig næste gang, jeg bevæger mig over på YouTube, skal begynde at sidde og morre mig, eller sidde og kigge på min mobiltelefon, eller hvad jeg nu gør. Jamen, hvor 70% af alle videoer bliver faktisk set. Det er godt nok 2021-tal, men 70% af alle videoer i 2021 bliver set på en smartphone. Så det er altså selvfølgelig et marked i vækst. Det giver sig selv. Jeg tror også, tallet er blevet højere år. Jeg har ikke det aktuelle tal i hovedet lige nu. Jeg kunne bare lige huske det. Det betyder jo, at når folk de åbner deres YouTube næste gang og skal sidde og underholde sig, så er sandsynligheden for, at dine videoer de vil komme frem, er meget større, end hvis det var, at du ikke, de er faktisk 100% større, de er uendelig meget større, for de ville ikke være kommet frem, hvis du ikke havde hostet via YouTube. Så YouTube foreslår altså videoer til folk, som ligger på din kanal, det vil sige, at de lærer dig bedre at kende, de lærer din webshop bedre at kende, de lærer i det hele taget alt det her bedre at kende, så du har en chance for at gribe ind i det her. Hvad er der så ulemper ved at bruge YouTube? Der er selvfølgelig nogle ulemper. Ulempen er jo blandt andet, lad os prøve at tage en helt konkret case. Lad os prøve at hoppe over her på en video, den er super kort. Vi kan lige prøve at tage den her på forsiden en gang. Videoen herinde, det er en måde at bruge video på. Den ligger her på landingpagen på forsiden af sitet, og vi kører den bare lige efter, den er meget kort. Ej, jeg spoler lige, jeg gider ikke sidde og vente. Det, der er ulempt med det her, det er, at vi ved ikke, hvad der er for en video, der bliver vist næste gang. Nu er der foreslået videoer her, som bliver foreslået i forhold til, hvad jeg tidligere kiggede på. Der er lidt ananas i egen juice, og jeg ser en masse Tour de France. Der er noget musik, og der er noget channel review, og så følger jeg jo naturligvis SEO på Googles kanal. Det giver jo sig selv. Ja, man er jo lidt SEO-nørd, når man sidder og laver de her ting. Så det er lidt den måde, det foregår på. Man kan ikke kontrollere det her, der kommer bagefter. Men det, du ved nu, det er, at nu har folk set din video, og en mulighed for, at du kan fange dem igen, er meget stor. De forsvinder måske ud af dit site, men sandsynligheden for, at det sker relativt lille. Det er heller ikke alle, der vil se en hel video igennem på dit site, og så bliver de jo ikke læst ud. Nu er den her kun 12 sekunder lang, så den er super kort. Lad os prøve at kigge på, hvordan du så kan bruge... Nej, vi har lige en hurtig en. Hvad skal du bruge udstyr? Hvad koster det her? Du er kommet i gang relativt billigt. Du skal investere i et kamerastativ. Du skal have et kamera. Og kamera, der er det sådan lidt temperamentsvalg. Jeg vil foreslå, at du starter med Canon 50 EOS 50 Mark II. Canon EOS 50 Mark II. Det er super kamera. Jeg har selv lidt, og jeg er rigtig glad for det. Det fungerer vanvittigt godt. Toren er lige nummeret bedre. Sørg for at købe en linse, en 11-22mm, så vil du få det her white layer, white screen, som vi sidder med her. Hvis det er en zoom-linse, så vil jeg blive cropped helt ind, og så vil det blive meget smalt at se. Så sørg for at have en god linse. En god 11-22mm, også for Canon. Jeg skal nok lægge et link hernede under til alle de her udstyr. Lys er vigtigt. Men før lys, der kommer lyd. Der er populært sådan tre muligheder. Jeg er lige blevet liggende herovre. Der er tre muligheder, man kan arbejde med. Man kan købe en rodemikrofon. Det er den billigste af de her tre alternativer. En rodemikrofon, Video Mic Go, placeres oven på kameraet, pistolmikrofon, og så kan du faktisk tale til kameraet, fungerer rigtig fint. Man kan også lige købe et kamerastativ. Der er et stativ lige her over mig her, som faktisk holder min mikrofon. Rodemikrofon, god, billig mikrofon, faktisk fantastisk god mikrofon. En anden mikrofon, det er den, vi lytter til her. Det er en, jeg har to, for jeg bruger dem nogle gange til interviews. Det er en Sennheiser MEK600. Den er en lille bitte smule dyre. Den her koster vel omkring en 500 kroner sæde, 600 kroner sæde. Den her koster lige omkring 2.000. Det er en vanvittig god mikrofon, og jeg er virkelig vild med lyden i den her. Lyd er vigtigt. Man kommer meget, meget langt med en rodemikrofon. Jeg har brugt den her det første år af den tid, jeg har brugt på YouTube, og så flyttede jeg herover, og så fik jeg købt et par stykker af dem her, som virkelig er super mikrofoner. Den anden og sidste mulighed, det er ligesom pistolmikrofonerne. Så har du en mulighed for at lave de her knappenålsmikrofoner, og der er også til rodemikrofoner. Det her, det er også en rodemikrofon nede i posen her, og så er der en sender og modtager. Og de virker faktisk også til de her Canon-kameraer. Man placerer simpelthen bare sin modtager ovenpå, smider kablet ind i kameraet, og så placerer man den her i lommen, og så har man sin lille mikrofon placeret op, så den kan sidde her, og så kører det faktisk rigtig godt. Det bruger det til mine livestreams faktisk. Det sæt her, det fungerer rigtig fint. Så skal du have noget lys. Uden lys, ikke rigtig så fedt at sidde og se de her videoer. Og lyset, der er jeg blevet helt tosset med de her Godox SL60V.
Jeg har faktisk et par stykker, det er dem, der laver de to baggrundsfarver hernede bagved. Det er faktisk bare lamper, som lyser op med noget film over. Men lampen her, jeg har faktisk den lys, der står herover, som flytter min hånd over, bliver meget skarp. Det er en Godox 150 watt, så meget voldsom. Og så har jeg et noget andet panel derovre. Men den her er en super, super god lampe. Køb et par stykker af dem her. Det koster ca. 1000 kroner, så har du alt per styk. Og så har du alt det lys til hovedkønster. Så selvfølgelig et par stativer til, så det ikke bare hænger og flager. Det kan godt lyde så mange penge. Men når vi tænker på, hvor mange ting vi bruger til alt muligt andet, til at køre kampagner, det ene og det andet, jamen så lad os sige, at du kommer afsted her for totalt setup for omkring 10.000. Og så er du kørende. Sæt i gang. Du kan selvfølgelig også gøre det, at du bare bruger din iPhone, og så køber en fornuftig mikrofon der til at starte der, eller din Android-telefon, der starter der. Begge dele er muligheder. Det vigtigste, det er lyden. Det næst vigtigste, det er lyset, og så kommer billedet til sidst. Så det er måden, du prioriterer det på. Okay, hvordan kan du så bruge det her? Jeg må indrømme, at det bliver en lille smule længere video, end jeg regner med, men jeg synes faktisk, at det er vigtigt det her, for at du ligesom finder ud af, er det noget, du skal i gang med? Hvad kræver det her? Lad os bare kigge på det. De sidste tre ting her, tre eksempler til, hvordan du kan bruge de her videoer på din webshop og i dit univers, når det handler om at få folk til at komme og købe. Vi har allerede kigget på, hvordan videoen skal være. Jeg skal nok lige hurtigt. Det der med SEO-optimering af en video. Jeg lægger altså lige et link hernede under til en video, så kan du tage den, for det er altså en lille smule. Nu begynder den video at blive lidt for lang. Så du kan lige tage, og når videoen er slut, så kig lige nedenunder. Så skal jeg nok lige lægge en god, godt gennemarbejdet video, som viser omkring SEO-optimering på YouTube hernede under. Så er du ligesom med på den del. Godt. Udmærket. Lad os prøve lige at tage og kigge på de her tre måder at bruge det på. Den første måde, man kan bruge sin videoer på, jeg vil næsten sige selvfølgelig som en del af content, det har vi set, den kan ligge inde i content. Noget man også kan gøre, noget som jeg gør rigtig meget, det er at bruge dem som del af min blog. Så lad os prøve at kigge på bloggen her. Bloggen her, der har vi videoen, billeder betyder alt for din SEO, og så har vi her en lille tekst. Den måde du skal bruge det her på, lidt SEO-optimering her og sådan lige hurtigt. Det du skal gøre, det er at du skal navngive din video det samme som det, bloggen selvfølgelig skal handle om, og i det her tilfælde her en blog, det kunne lige så godt være en produktside, det kunne lige så godt være en landing page for et produkt. Det er vigtigt, at der er en sammenhæng imellem det, som videoen hedder, og det, som videoen selvfølgelig handler om. Videoen bliver faktisk indekseret på alt det, du sidder og siger, viser og gør i en video. Det er alt sammen med til at stikke YouTube nogle signaler om, hvad er det for nogle sammenhæng, jeg skal vise den her video i. Så faktisk alt det her med udstyr, alle de her ting, jeg viste i dag, jamen hvis du sad og kiggede efter udstyr, kunne du principielt risikere at havne ned i den her video. Okay, godt. Lad os prøve at kigge ned over videoen her, eller ned over siden her. Vi har billeder. Billederne, de står her. Vi har en H1, vi har en H2 hoved, og så har vi en H2 mere hernede, og så har vi ellers lidt tekst. Videoen her omhandler selvfølgelig noget med optimering af billeder. Det er en måde at bruge dine billeder på. En anden måde, eller billeder, hold nu kæft, det er fordi, der står billeder her. En anden måde at bruge video på er, at vi kan lave det som en del af en landing page. Hvis vi kigger ind på spidergear.dk/myggenet og insectspray, så har han valgt her at lægge det sådan, at vi har et billede i toppen. Det er måske mindre smart, det er bedre at lægge videoen øverst, men okay, det kan man jo gøre, som man vil. Når man laver de her sider her, så sørg for, at du kører med maksimalt én video på din side. Det er der med at lægge to videoer op. Google, jeg har siddet og nørdet det her, Google har ikke nogen præference for to videoer på et site. Læg én video op, eller på en landing page. Læg én video op på én side, ikke to eller tre videoer. Du får ikke noget bonus ud af det. Det kan det ikke finde ud af, det giver ingen mening for dem at gøre det på den måde. Så sørg for at lægge én video op, der understøtter det, du gerne vil. Her har vi så en fin landing page for nogle forskellige ting, man kan gå ind og købe, hvis man sådan er træt af myg. Nede i bunden hernede, der har vi så videoen liggende. Og det er jo meget cool, men den tager så 6 minutter og 28 sekunder. Det skal vi selvfølgelig ikke underholde med her. Men jeg synes faktisk, det er en rigtig fed video, fordi den går direkte til bidet. Der er også lige lidt forklaring om, hvad der man kan gøre med de her myg. Så på den måde virker det rigtig fint. Det sidste, du kan gøre, det her, det er sådan ligesom at tage den fra toppen af. Du kan sige, blog, det er jo nærmest et evergreen-indlæg. Du kan selvfølgelig opdatere teksten en gang imellem. Du kan måske også lave en video en gang om året og lægge ind. Jamen, så ligger det, hvad det skal. Hvis du kigger på sådan nogle produktsider her, eller på sådan nogle
landing pages som den her, jamen der kan du også have videoen liggende relativt længe, og så kan du måske skifte den igen, måske en gang hver halve år eller en gang om året, hvad der nu passer, og sørge for at få opdateret siden en lille bit smule. Hvis man går helt ned der, hvor man måske oftere skal lave videoer, hvis man virkelig går til den, det er jo på produktniveauet. Og er det en god idé at lave det til produkter? Ja, hvis du har evergreen produkter, altså produkter, du altid vil liggende i din webshop. Herinde der har vi faktisk videoer liggende. Hvis vi lige tager den, der hedder Vippe, og hopper ind på sitet, jamen så har vi et fint billede, produktbillede osv., og så har man faktisk valgt at lægge videoen hernede, der forklarer noget omkring det her serum, og hvad det her det kan. Og det er jo super smart, at man lægger en video dernede, fordi man får ligesom den her ekstra mulighed for at forklare, hvad det her produkt det kan. Dertil så kommer der også alle de her fordele ved, at vi får samlet data op på tværs af din kanal, og der er en chance for, at du faktisk kan blive set igen på YouTube og dukke op i det organiske feed på YouTube. Hvis videoerne de er gode nok, og folk de ser lang tid nok på dem, jamen så vil YouTube foreslå dem igen. SEO-optimering med video. Det var en lang historie om de her ting, man kan sige, kom vi det igennem? Jeg vil hellere sige, her der fik vi faktisk lavet, hvorfor du skal gøre det. Det er snublende simpelt at have med at gøre det her med at lave de her ting. Du skal bare lave din video, som du plejer at gøre. Som sagt, der ligger lige en video hernede under, hvordan du SEO-optimerer på de enkelte videoer. Hovedreglen er, at du skriver dine tekster, dine blogs, alt hvad du plejer at gøre, og så lægger du en video ind, hvor du forklarer og fortæller og redegør for og viser nogle forskellige ting i forhold til det indhold, der er på den pågældende side. Gør du det rimeligt fornuftigt, så dukker du altså op i søgeresultaterne på Google ude i content, og det vil du bare rigtig gerne, det er der ingen tvivl om. Jeg håber, at du kan bruge videoen her til noget, og den har inspireret dig til at komme i gang med det her, for det er virkelig noget, der kan flytte sindssygt meget for din webshop. Det var dagens udsendelse. Sidder du med et spørgsmål, så er du hjertelig velkommen som altid til lige at droppe det i en kommentar under videoen, så jeg selvfølgelig vender tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Hvis du synes videoen her den var god, du gerne vil have flere tips og tricks her fra kanalen The Morning Show, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her et like, tryk på abonner og tryk på klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Ha' det rigtig godt, så længe jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej!